Velkommen til Andresen Erhverv. Jeg er Jeanette Andresen. Jeg vil tage jer med til Haslev, hvor I skal se en ejendom, der ligger på Savskær Rivej. Haslev ligger ikke så langt fra Næstved. Bygningerne er placeret på en grund på 7.880 kvadratmeter, og vi har med bygninger at gøre på ca. 3.000 kvadratmeter. Velkommen til Faxe Kommune. Det er jo en kommune, der består af nogle rigtig dejlige byer herude. Det er jo Haslev, det er Faxe Ladeplads, det er Karise og det er Faxe by. Så velkommen hertil. Der er mange gode muligheder for virksomhederne hernede på Sydsjælland. Det er jo et rigtig godt sted også, hvis du har lyst til at bo her. Jeg vil sige, at de centrale erhvervsområder, som vi nu har i Haslev, Rønnede og Faxe byområde, det er jo rigtig godt. Da lan house do meu irmão, já que cortaram meu gato, minha conexão com meu vizinho do lado que prefere ver bocão o dia inteiro na TV ou na sessão de descarrego, nego já deu pra ver. Den 7.880 kvadratmeter store grund har ca. 2.600 kvadratmeter bygninger. Der er mange anvendelsesmuligheder på dem, enten til én virksomhed eller til flere virksomheder, eller vi kan ændre anvendelse til f.eks. boliger. Libertação, mas eu falo por mim que sou cara pacato, às vezes contrariado com meus. Jeg håber, du med denne appetitvækker har fået lidt interesse i at besøge vores hjemmeside og høre lidt mere om ejendommen. Adressen på hjemmesiden er andresen-erhverv.dk eller ring til os på 70 22 09 06. Vi glæder os til at høre fra dig.